Goddag. Jeg hedder Finn Nørbygaard, og jeg vil gerne fortælle jer noget om JP Pro. Med baggrund i den ballast, en naturlig flair for investering og virksomhedsanalyse har givet mig, vil jeg gerne fortælle jer om, hvor genial JP Pro er. Prøv en gang at se med her. Det var så mit tegneprogram, jeg kom ind i der øjeblik. Der var den. Når man abonnerer på JP Pro, får man ud over den daglige avis ind ad døren også adgang til denne geniale hjemmeside. Hvis jeg for eksempel her skriver Nørbygaard, og så mit password, Stein B. er dum, bare noget man altid kan huske, så er man inde på selve siden. Startsiden er indrettet sådan, at jeg først får de væsentligste nyheder. Og så har jeg benyttet mig af den specielle funktion, der hedder, at jeg kan tilpasse nyhederne til mig selv. Her er en her. Politikere forlanger langt hårdere straffe for økonomisk kriminalitet. Her. Videnskabeligt bevist, at nordmænd er dumme. Og investorernes ABC, nu som Pixibog. Vi klikker videre. Hvis man for eksempel skal møde en ny samarbejdspartner, og man ikke lige kender det pågældende firma, og gerne vil vide noget om den, inden man giver firmaet adgang til sin bankkonto, så kan man lige gå ind her og se deres regnskaber for de seneste 3 år. Hvem sidder i ledelsen? Hvem sidder i bestyrelsen? Hvem leger de ellers med og sidder i andre bestyrelser osv.? Og om det er firmaet eller den enkelte, så kan man se på, hvad der er skrevet om den i Jyllands-Posten i de sidste 14 år. Jeg gik for eksempel ind og søgte på nogle af mine tidligere forretningsforbindelser. Der var simpelthen skrevet så mange artikler, så hvad har vi mere? Herinde kan man finde en masse inspiration og viden om ledelse og den slags. Hvis man for eksempel siger til sig selv, jeg vil gerne være en god leder, i stedet for at sige til sig selv, jeg vil gerne være en ualmindelig dårlig leder, så kan man gå ind og lige finde det her. Og så har man naturligvis fri adgang til Jyllands-Postens e-avis, lige meget man er i København eller Dubai. Så får man erhverv og økonomi allerede aften før, og så får man invitationer til nogle spændende arrangementer. Og så har man selvfølgelig også Jyllands-Postens specielle VIP-service uden telefonkø. Så slipper man nemlig for ventetiden, hvis man for eksempel ind og flytter sit abonnement til Vridsløse Lille nogle år. Det er humor. Det kan jeg også. Men egentlig føler man mest som forretningsmand, fordi forretningsverdenen den er mere straight og lige til. Der er ikke nogen faldgrupper, hvor man for eksempel risikerer at miste alle sine penge. Vi skal ikke finde på en happy end i stedet for, vel? JP Pro, hvis du vil have en happy ending.